man behandler farver. Det er jo simpelthen, fordi det er blandt andet det, man får penge fra Statens Kunstfond til i sådan et huskunstnerprojekt. De skal formidle noget kunst, og de skal lære at arbejde med kunst. De skal lære at tegne, de skal lære at male, og de skal lære at bruge nogle ordentlige materialer, som man ellers aldrig får på. Hvad er det så, I laver derinde? Vi maler, vi farver baggrund, så tegner vi nogle ting, der er på en plade. Vi lærer sådan nogle krusedulletegn, sådan noget, hvor vi skal tegne på et papir, hvor vi ikke må kigge. Vi prøver at tegne, så skal vi prøve at lære noget, hvor man prikker hurtigt. Vi skal prøve at lære noget, hvor man ikke kigger, og bare tegner. Så tager vi et slags viskeleder. Et smart viskeleder, så man kan lave om til ting. Så har vi også en blyant, som er rigtig smart. Hvis den knækker, så har man 2 blyanter. Vi lærer at tegne og lave kunst. Vi skal lære noget om, hvad kunst er. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Det vil sige, det er rigtig fedt for børnene at prøve noget andet. De prøver noget, som vi aldrig nogensinde vil udsætte dem for. Så jeg vil sige, at vi får nok det maksimale ud af det, fordi vi har en kunstner, som vender tingene fuldstændig på hovedet og finder på noget helt andet, end det, som vi havde fundet på. Så på den måde tænker jeg, at det er rigtig fedt både for os og for børnene.